Ja. Jeg har så valgt opgave 1. Den med svin. Og så først opgave. Så skal jeg benytte tabellens data til at bestemme en forskrift for f. Og så har jeg brugt den her skabelon her. Og jeg har valgt 4,3 og 4,9. Altså det første år efter 2005 og det andet år. Ja. Det er så skrevet ind her. Lad os lige gå op. Så 4,3 og 4,9 til forskriften. Her prøver vi at finde A. Så det jeg gør, er, at jeg gør det omvendt, at det står her. Så jeg dividerer i stedet for. Jeg dividerer i stedet for med B for at få A. Ja. Og så har jeg så skrevet dem op her. Og så giver det så 1,13. Så A er 1,13 nu. For at finde B, så gør jeg det samme. Men så i stedet for at ligesom gange med B, så ganger jeg med A i stedet for. Og så det gør jeg så her. Og vi ved allerede, at A det er 1,13. Det er altså skrevet hernede, og så giver det 3,77. Ja. Og så i opgave B, så skulle vi beskrive, hvad konstanterne A og B fortæller om udviklingen af den årlige svinetransport. Og sådan, vi laver lige en forskrift til det også. Eller en ligning ud af det. Ja. Og det er så skrevet her. Det så står B for antal svin i 2005. Og A, det står for altså den årlige vækst gennemsnit. Yes. Så i opgave C, så skal jeg bestemme den gennemsnitlige årlige vækstrate i antal svin, der transporteres. Og det har man lidt allerede gjort, sådan, da jeg skulle finde A. Men du kan også bare bruge solve her til at finde A. Og så bliver det samme. Ja, altså 14%. Og så opgave D. Bestem vækstprocenten over en 6-årig periode i antal svin, der transporteres ud af Danmark. Sådan. Ja, opgave D. Så vi ved, at F er lige med 0, altså det 2005, altså svinene i 2005, det er cirka 3,77. Og hvis du skriver den samme formel ind her, så efter 6 år, så bliver det 8,26. Jeg skal ligesom finde gennemsnittet af de her to her. Så det man gør, det er, at man skriver ligningen op, og så gange A. Og så det her, det er antal år, jeg har skrevet 6 her, fordi at det er efter 6-årige periode. Og så får jeg til den årlige gennemsnit. Den årlige gennemsnit, den skriver jeg så ind her. Og så ja, i 6, fordi det er 6. år, og så minus 1, fordi at du skal have det i 14%, og ikke sådan 114%. Og så ganger du det med 100 for at få det i sådan, lige nu har du det 1%, og så ganger du det med 100 for at få 100% af det. Ja, og så bliver det så til 119%. Yes.